Jeg vil gerne besvare spørgsmålet om trigonometri med fokus på ensvinklede trekanter. Og hvis vi ser på ensvinklede trekanter, det handler så om, at hvis du har to trekanter, hvor vinklerne er lige store, jamen så har du så et konstant forhold mellem de sider, der ligger på samme måde. De sider kaldes også de ensliggende sider. Så det vil sige, at hvis jeg tegner en trekant, jamen så kan jeg tegne en trekant, så sådan her ud. Den hedder så måske A, B, C. Så har jeg det med trekanter, hvis du har vinklerne med store bogstaver, jamen så tager du så de modstående sider med små bogstaver. Så trekanten vil se sådan her ud. Så har du så en anden trekant, som er bare en større udgave af den her trekant. Og den ser sådan her ud, og der har du så A, B, C her. Nu skriver jeg så mærke, fordi det er jo, og de trekanter er så, altså A og A-mærke er så lige store, og C-mærke er lige store, B og B-mærke er lige store. Så kalder jeg også siderne mærke og B-mærke. Så nu har jeg sådan set to trekanter, hvor man kan sige, at den her vinkel er lige stor som den her vinkel er lige så stor som den her, og den her vinkel den er lige så stor som den her. Men så har der så et størrelsesforhold altså mellem siderne. Hvis man så tager og siger, kalder det K, altså den her størrelsesfaktor, jamen så må den så være lige med, A-mærke divideret med A, og det må så være lige med B-mærke divideret med B, og det må så være lige med C-mærke divideret med C. Så det er noget, man kan bruge til, at hvis man har to sider i den ene trekant, så kan man, hvis man har to ensliggende sider, så kan man regne en størrelsesfaktor ud, og så kan man så bestemme ubekendte sider i trekanten. Så det vil sige, at hvis vi kigger på et eksempel her, for eksempel, hvor man tager en trekant her og siger, jamen den her A, B, C, og så hedder den her så lille c, den kan så, hvis vi så siger, at den er 18 for eksempel, så kan den her være 15, så kan den her være, har vi så en anden trekant her, der kan vi så sige, at den her A-mærke, B-mærke, C-mærke, så kan vi så sige, at den her den er så dobbelt så stor, den er så 36 for eksempel. Så kan vi sige, at den her, den er måske, den er så ikke stor, den er så 30 her, ikke? Så kan man så, ud fra det her, kan man så begynde at regne de forskellige sider ud. Og der kan man så sige, at man starter med at tage størrelsesfaktoren her, hvor man så tager K, den er så lige med 36 divideret med 18, det er lige med 2. Og det vil så sige, at når man så har den her 2, jamen så hvis man skal regne for eksempel den her side, så har den der side og skal regne den her side ud, så må den også være dobbelt så stor som den her side. Så det vil sige, at den side, der er her, der hedder A lille mærke, den må så være lige med, altså den der side, 15 gange 2, som så er lige med 30. Og omvendt også, okay, så er den også 30, det synes jeg er lidt underligt, kan man sige. Så vil den her altså B, så også være halvdelen af de her, den her, der hedder B, lille b-mærke. Så det vil sige, at jeg kigger så på, at B er lige med 30 divideret med 2, så også er lige med 15. Så det vil sige, at begge sider er lige med 15. Og så vil den side også være lige med 30. Det passer ikke helt med den måde, jeg tegner trekanten på, men princippet skulle måske frem. Så står der også i mit spørgsmål, at jeg skulle snakke lidt om, hvordan man regner med cosinus, altså man regner sider og vinkler ud i vilkårlige trekanter. Og der bruger vi så de her regneregler, så vi siger, at hvis man har en trekant her, en retvinklet trekant, og det i retvinklet trekant mener jeg, jamen så har vi så en trekant, og så kan vi så sige, at sinus til v er lige med modstående katete divideret med hypotenusen. Og cosinus til v er lige med modsliggende katete divideret med hypotenusen.
sidst så har vi så tangens til V er lige med modstående katete divideret med hovedliggende katete. Så, og der kan man se, hvis vi kigger på den vinkel der, jamen så ud fra den, så må den her, der står overfor, være den modstående. Den, der ligger her ved siden af, er den hovedliggende, og den, der ligger over for den rette vinkel, vil altså være hypotenusen. Så nu har man sådan set de tre sætninger, man skal bruge, og der kan man så lave en trekant, og så lave en opgave ud for det. Så enten kan opgaven bestå i, at man skal bestemme en side, så det kan være, hvis nu trekanten ser for eksempel sådan der ud, så den hedder P, lige med 30, og så den hedder P, Q, R her, trekanten, så den hedder så lille r, den hedder lille p, den hedder lille q, og der kan man så sige, hvis nu den har den her lille r, den 12, og den er 30 grader, jamen så kan man så for eksempel skulle bestemme siden lille p. Jamen hvis jeg skal bestemme lille p, så skal jeg så vælge en af de her relationer, hvor man har faktisk, jeg har den her vinkel, som jeg kender, jeg er nødt til at tage udgangspunkt i, så skal man så tage den modstående katete, for det er den, jeg gerne vil finde, og så skal man så tage den, man har, altså hypotenusen, så skal jeg finde en, hvor den modstående katete og hypotenuse er med. Modstående katete og hypotenuse, det må så være sinus. Her må gælde det, at sinus til p er lige med lille p divideret med r, det vil sige, at sinus til 30 er lige med lille p divideret med 12, det vil sige 12 gange sinus til 30 er lige med p, og så regne ud, hvad det giver. Det vil så sige, at p den giver 6. Så kunne det også godt være en anden slags opgave, hvor man skal bestemme en vinkel. Det har jeg også et eksempel på her. Så hvis du nu for eksempel tager en opgave her, hvor man har, vi kalder den her D, og man kalder den her for E, og man kalder den her for G, den er 90 grader, så kan man sige, hvis nu lille g, den så er for eksempel 18, og E, D herovre, den så for eksempel er 6, jamen, og man så skal bestemme for eksempel vinkel D her. Så hvis jeg nu skal bestemme D, jamen så må jeg så sige, at D, så skal jeg så finde en, hvor det er den modstående, modstående katete, og det er hypotenusen, så skal jeg finde en, hvor de to er med. Så det vil sige, at den modstående katete og hypotenusen, det er igen sinus, så det vil så sige, at jeg får altså sinus til D er lige med den modstående katete af lille d, divideret med g, det vil sige sinus til d, altså lige med, og det giver så 6 divideret med 18. Og det giver så for at få sinus væk, kan man tage det, der hedder sinus i minus første, og så står der d er lige med sinus i minus første til 6 divideret med 18. Og det giver så 19,47. Så vil jeg lige her afrundingsvis prøve at snakke lidt om, jamen nu står der det med sinus, cosinus og tangent. Jamen hvordan er det egentlig defineret? Hvad er det egentlig for nogle størrelser, sinus, cosinus og tangent? Og for at gøre det, jamen der skal man faktisk have fat i noget, der hedder en enhedscirkel. Så det vil sige, at man skal tænke på definitionen af cosinus til v og sinus til v. Så bliver man nødt til simpelthen at tegne en enhedscirkel, og så siger man så, at en enhedscirkel er en cirkel med radius 1. Der ligger et koordinatsystem, hvor man har en x-akse og en y-akse, og her har man så origo, altså 0,0. Så hvis man har så sin vinkel, så ligger den jo her, og den har så sit højre ben her, og sit venstre ben her. Så ligger man så ind i enhedscirklen med spidsen ind i origo. Og så har man så det punkt, som er interessant for definitionen. Jamen det er det her punkt her, det er det, der hedder retning. Hvis det er nu V her, så hedder det her retningspunktet til V. Og det punkt har første koordinaten cosinus til V, og anden koordinaten sinus til V. Så når man valgt at definere cosinus og sinus til V. Det betyder så, at hvis man kigger på det, så vil det sige, at det her det er jo første koordinaten, som er cosinus til V, og det er det så anden koordinaten, der hedder sinus til V.
så kan jeg jo, så vil man jo typisk kunne, så vil jeg jo typisk stille spørgsmålet, jamen det er jo fint ud fra den definition, kan du så svare mig på, hvad er så egentlig sinus til 90 grader? Så skal man kunne kigge på enhedscirklen og så sige, jamen hvis vinklen er 90 grader, så ser det jo sådan her ud. Så har jeg min enhedscirkel her, og så er det her jo mit retningspunkt for en vinkel på 90, som skal være 90 i stedet for V her for mit retningspunkt. Og den ligger jo på y-aksen. Og den har jo selvfølgelig første koordinat 0, fordi den ligger på y-aksen. Anden koordinat er så 1, fordi det er en enhedscirkel, vi har tegnet, som jo ligesom skærer y-aksen i 1, fordi den har en radius på 1. Så derfor må cosinus til 1, sinus til 90 er lige med 1, og cosinus til 90 er så faktisk lige med 0, fordi første koordinaten er 0 til det her punkt. Og så kan man indsætte forskellige punkter rundt i enhedscirklen. Det var min besvarelse. Så slå